Hej alle sammen og velkommen til den her video. Jeg er alene hjemme igen i dag, og klokken den er ved at være, nu skal vi prøve at se her. Pretty boy, tænker jeg måske. Der, klokken den er 18:12, og jeg er i gang med at lave fiskefilet igen. Jeg er alene hjemme igen. Eller stadig hedder det nok. Jeg står og laver fiskefilet, og jeg laver 3 igen. Jeg har ikke mere remoulade, skal lige siges. Vi kan prøve at kigge herover. Det her det er mayonnaise til jeres info. Jeg tror heller ikke der er noget hernede. Hvis der er noget her, ikke, så bliver jeg virkelig sur. Der er fandme remoulade. Ja, så blev min dag nok lige reddet her, fordi der er remoulade. Nej, det lyder måske lidt. Men jeg laver fiskefilet, og nu skal vi lige prøve at vende dem her. Som en pro. Nej, de vil måske vente for tidligt, men alligevel. Man kan ikke vende den for mange gange, så det er lige meget. Vender den bare igen bagefter. Jeg prøver faktisk at se, om jeg kan stå og lave mad med en hånd her. De fortsætter her. Noget med stegemargarin. Flydende stegemargarin. Ja. Tænker I måske, laver du mad? Ja, det gør jeg. Ude fra mit værelse derinde. Ja, det er. Hey, vi kan se min computer der. Det er den, der lyser. Det der, og min skærm og sådan noget. Men ja, jeg laver mad. Det ser godt ud. Det er virkelig godt. Lidt remoulade her. Den tallerken, jeg skal spise med derovre. Ja. Det var sådan, jeg tror ikke jeg vil vise så meget i den her video, så jeg tror bare stopper den her. Det er sådan lidt fiskefilet, det skal jo bare laves og spises. Og I så ikke over at jeg spiste det, så jeg behøver ikke vise det igen. Men ja, mine forældre kommer hjem i aften senere. Så yes, det var det for den her video. Vi ses alle sammen. Hej hej.